Hej så YouTube. I dag skal vi spille noget Call of Duty Modern Warfare 3. Yay! Og det er jo trods alt Oliver 2402. Det tager tid. Kom nu, det er ikke så langsomt det tager. Der er stadig 12, 11, 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yeah! Okay, det tog alt i alene 40 sekunder. Det har næsten taget et minut bare for at starte den op. Hvor lang tid tager det? Oh my god, der er den allerede startet. Okay, når den er helt... Der er gået over et minut endnu. Der er gået over et minut. Undskyld. Jeg skulle stille mit kamera bedre. Der. Det må I meget undskylde. Du skal lige se noget. Mor, din telefon. Min? Ja. Nu skal jeg. Okay, skal jeg bruge... Altså, ja. Du bruger bare det på. Mig har vi sammen. Det er ham, der foran mig. Det er mig. Ja. Og hvis I vil, så må jeg også gerne finde ham på PS3, mener jeg nok. Fuck! Okay, jeg kan lide, jeg dør på YouTube. Det er altså ikke særlig sjovt. Så kan du med. Bum, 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 bum. Der var ikke nogen. Derfra. Der var noget. Det var det, I skræmmer mig. Oh my god. Og hvad hedder det? Hans YouTube-video, den står standby, fordi der sker lige noget. Der er problemer med den. Har I godt, der er nogle problemer med din YouTube-kanal? Oh my god, jeg skal snart bruge den på dem. Lad mig bare... Du sagde godt se min intro. Det er ikke. Introen har han ikke selv lavet, den har jeg lavet for ham. Den bestilte han ved mig. Det er kun dem, der kender mig in the real life, der må få det. Desuden, det er faktisk ikke meget let. Dø nu! Jeg kommer ind! Nej, det... Jeg har godt internet, og så lager det. Nå ja, Call of Duty er sådan en kraftig med for god kvalitet. Call of Duty, der har jeg smadret 2 controller. Det er lidt smart. Fuck. Nej. Okay, jeg tror nok, jeg vil lave 2, hvor jeg spiller. Men den anden, den er nok efter, jeg har været til badminton. Ja, jeg går til fritidssport. For satan! Helvede! Og jeg er OPI. Du skal ikke til at smadre din 3. controller. Jeg er rolig, og det er bare fordi det lækker. Og hvis det stopper med at lægge, så skal jeg nok lade være med at smage mine ting. Jeg dræbte dem efter. Altså, hvis der er nogle danskere, der ser den her video, og de vil den her, så er vi mange ked af, at I kommer på YouTube. Ja, men vi ved... Vi kan jo ikke rigtig sådan spørge, hey du der, vil du være med i YouTube? Eller? Så er det. Vi aner jo ikke, hvad I hedder i virkeligheden altid. Ellers så skal vi spørge en helt kæmpe. Ellers skal vi spørge cirka 20 mennesker.
Og hvis der kommer nye ind hele tiden jo. Oh my god. Pas på. Ripper! Du for satan! Det må jeg lige se. Uha. Nej. Jeg er død. Jeg will die. Jeg tror, jeg kan stoppe. Eller, jeg stopper den ikke rigtigt. Jeg filmer bare, når vi er kommet i gang med en anden bane. Altså, så skal I ikke se, at vi bare tænder op og går ind i, at det er nok ret nederen. Wow, det har taget cirka 4 minutter for de andre for. Nå, ikke Powerlaw eller Powerlaw. Powerlaw. Hey, han var min! Nej. Ja, den der helikopter der, den driver vildt bare. Jeg har ikke nogen. Jeg lige har min skole. Jeg lige viser. Ding. Det er for satan! Nej, jeg var så tæt på at dræbe en mand på. Der var en, der tog min store chance for at vise, hvad jeg kunne med en håndpistol på YouTube. Nej! Okay, jeg stopper den her, og så filmer jeg senere, eller efter, når vi er begyndt med en anden en. I får lige lov til at se det Final Kill. Du er den næste, der kunne have død. Du er dræbt. Okay, vi ses næste video.